Jeg fik ham lige, det var bare bung, man bare snørre ned. Også lige før. Det var ikke godt. Husk at læne dig tilbage. Prøv at komme op og stå på kåbingen, kom nu. Vi ved, du kan, Mathias, hvis tror på dig. Det var tæt på. Kom så. Det er altså tæt på, du kan komme. Kom så. Du skal læne dig lidt mere tilbage, når du kører opad. Ja. Den jeg har. Og hvad så? Må det også godt, må det ikke? Du bliver nødt til at hoppe. Ja. Han kan bare køre op, prøv at kigge. Ej, det er tæt på, Mathias. Prøv at køre op i stedet for. Kom så, Mathias. Jo. Prøv at se, Michelle, hun læner sig også helt tilbage, når det er. Det gør jeg også. Det er fikset.